Nu er vi nået frem til Tinkercad. Her kan du se Workplane. På Workplane, der kan du sætte figurer over. Herover har du alle figurerne. Du kan køre ned. Der er flere hernede. En masse figurer, du kan arbejde med. Så du kan tage en figur og trække den over på Workplane. Nu er figuren herovre på Workplane. Så kan du gøre den større, eller du kan flytte den. Du kan bare ved at tage den, så kan du flytte rundt på den, så kan den være alle mulige steder. Du kan også tage i hjørnerne og hive i den, så den bliver længere. Du kan også sætte den tilbage. Du kan også gøre den mindre. Så du kan lege med figurerne ved at hive i hjørnerne. Der blev den større den anden vej. Så du hiver i figurerne og forandrer størrelsen ved at hive i hjørnerne. Og du bare trykke ind midt ind i figuren, og så kan du trække den hvorhen, hvor du vil. Herover der er der en, hvor der står front og top. Nu kan jeg dreje. Heroppe kan jeg dreje, så jeg kan se min figur fra alle sider. Jeg kan også se den nedenunder. Jeg kan se den fra alle sider. Jeg kan zoome ind på figuren ved at trykke her. Jeg kan zoome tilbage igen.